Hej, jeg hedder Annette. I den her video der vil jeg vise, hvordan man skifter fastgørelsen på vores lygte, sådan at man kan tilpasse den til det behov, man nu har. I videoen vil jeg tage udgangspunkt i, hvordan man skifter fra vores quick mount og til vores karabiner mount. Det man skal starte med, det er, at basen af lygten, at den skal skrues af. Det kan man enten gøre med vores service tool her, eller hvis man har gode fingerkræfter, så kan man også gøre det. Man fjerner simpelthen basen, og så kan man fjerne fastgørelsen. Næste skridt, det er, at O-ringen her, at den skal fjernes, og det gør man, fordi ellers så kan det være svært at få den nye fastgørelse sat på. Den nemmeste måde at få O-ringen af på, det er simpelthen ved at presse på hver sin side af O-ringen, og så kan man få en finger ind under, og så fjerne den. Når O-ringen er fjernet, så kan det være en god idé lige at rense fingrene i et stykke papir. Næste skridt, det er at tage fastgørelserne, og det du skal gøre der, det er, at du skal have styrepunkterne på fastgørelserne, som du ser her, til at passe med styrepunkterne på linsen, som er her og her. Så du får fastgørelsen til at passe og klikker den fast. Næste punkt, det er, at O-ringen skal sættes på igen på linsen og ikke i basen af lygten. Så tager du basen og sætter fast og skruer på. Og der kan du altså med fordel tage fat i service-toolet igen og lige efterspænde lygten. Og så har du lygten med en ny fastgørelse, sådan så at du nu kan bruge den på en anden måde. Jeg håber, du fandt videoen nyttig, og hvis du har lyst til at vide mere om vores produkter eller se andre videoer, så kan du gøre det på vores hjemmeside. Du er også meget velkommen til at følge os på vores sociale medier, Facebook og Instagram, hvor vi deler en masse inspirerende indhold, tips og tricks, og hvor du selvfølgelig også kan stille spørgsmål til os. Det var alt for mig. God dag og stay safe.